Min egen søn og hans kone låste mig og min syge kone inde i kælderen i vort gamle hus i Bergen og råbte, dette huset er vort nå. Mens jeg sat i fugtigheden, viskede jeg til Ingrid, stille, de ved ikke, hvad som er gemt bag den væggen. Da de drog, flyttede jeg en løs murstein og viste min kone hemmeligheden, jeg havde vogtet i 43 år, sandheden om, hvem jeg egentlig er. En sandhed, som kunne ødelægge alt, de tror, de ved om familien vor. Hej, kære lyttere. Tak for, at dere er med mig i dag. Før jeg begynder historien min, vil jeg sætte pris på, om dere abonnerer på kanalen og fortæller mig i kommentarfeltet, hvilken by eller hvilket land dere lytter fra. Det rører mig altid at vide, hvor langt historierne vore rejser koster dere med lyttingen. Jeg vågnede 5:30 om morgenen, akkurat som jeg har gjort i over 40 år. Jeg trængte ikke se på klokken. Kroppen ved allerede, hvad klokken er. Ude havde stilheden fremdeles den tykkelsen, som kommer før daggry. Fra torvet nedenfor brød lyden af kirkeklokkenes stilheden, efterfulgt af flaksingen fra duevinger på det gamle skifertækket. Jeg åbnede vinduet. Den gamle Bergensluften strømmede ind, kølig og blandet med den søde duften af jasminen, som klatrede op over balkongens smejerens rækværk. Himlen begyndte at lysne, og vinden bar med suset fra bladene på magnoliatræet i bakgården. Jeg hørte duringen af en cykel, og deretter det skarpe smældet af avisen mod trappen, Bergens Tidende, som alle andre dager. Jeg plukkede den op og lagde den ved siden af tekanden på træbordet, som er ældre end min egen søn. Jeg krydsede den lange gangen med gammelt trægulv, da gulvplankene knirkede med hvert skridt, vi nogensinde havde taget i dette huset. På væggen hang bryllupsbilledet mit med Ingrid på skæve. Den gyldne rammen havde for længst mistet glansen sin. Jeg rettede det forsigtigt op og strøk over det støvede glasset. I stuen tændte jeg den gamle lampen, som står ved siden af det lille udstillingsskabet med familieafstykker. Jeg føler altid, at så længe flammen er levende, er også huset det. Så gik jeg til køkkenet. Klikket fra gasovnen, som blev tændt, lugten af ristet brød, vandet som kogte. Alt var en del af min rutine. Den lille verdenen, jeg fremdeles kunne kontrollere. Jeg skar brødet, piskede æggene og forberedte Ingrids frokost. Som jeg gjorde hver morgen før servering, åbnede jeg den lille medicinboksen, Dr. Hansen gav mig, og tælte pillene en efter en med en urmakers præcision. Fra etagen over hørte jeg skridt, skarpe hæler, som klikkede mod ganggulvet. Det var Silje. Hun stod altid op senere, men i dag hørtes gangen hendes bestemt ud, næsten utålmodig. En stærk duft af dyr parfume, alt for mye for morgenen, begyndte at fylde huset. Jeg satte frokostbrættet på bordet og så mod vinduet. Ingrid var allerede vågen, siddende i lænestolen, sin ved det hvide forhænget, indtullet i uldsjalet sit. Huden hendes, blæk men rolig, reflekterede det mygge morgenlyset. Da hun så mig, smilte hun svagt. Godmorgen, min kære, sagde jeg, og gik bort til hende. Jeg gav hende den første skjen med varm grøt og det retter en slurk te. Hun klemte hånden min, og det lille trykket var værd mere end nogen ord. Jeg åbnede døren for at slippe ind den friske luften. Duften af magnolia fyldte rummet igen. Der hørte jeg lyden af en bilmotor. En grå Audi svingte ind foran smejernsborten. Lyden af døren, som blev lukket. Raske skridt. Sønnen min Markus høje stemme i telefonen. Ja, sig til Jørgen, at han afslutter aftalen før mandag. Nej, jeg bryr mig ikke om risikoen. Jeg vil have det signert. Tonen hans var den samme som altid. Utålmodig, autoritær. Jeg gik ud på verandaen. Han lagde på akkurat, da han så mig. Han hilste mig med et kort nik og bøjede sig deretter ned for at kysse moren sin. Han berørte knap kindet hendes. Mamma, du ser bedre ud i dag, sagde han med stemmen til en, som snakker uden at se ordentligt. Silje kom ned trappen i det øjeblikket, fremdeles i en silkekåbe. Hun holdt en kaffekop i den ene hånd og havde et udtryk af utålmodighed malt i ansigtet. Papa, sagde hun fra gangen, wifi'en virker ikke igen. Kan du tjekke den? Jeg svarede ikke. Jeg bare nikkede, lod brættet stå på bænken og gik til det lille arbejdsrummet på baksiden, der jeg har værktøjet mit. Ruderen blinkede svagt. Jeg startede den på nyt
og mens jeg ventede på, at lysene skulle komme på igen, hørte jeg Markus og Silje le i stuen og snakke om en middag på Bryggens spiseri. Jeg kom tilbage til stuen. Ingrid havde sovnet, pusten hendes var rolig. Silje havde imidlertid benyttet anledningen til at fjerne den hæklede duken fra bordet og erstatte den med en moderne grå en som crashet med alt andet i huset. Dette ser friskere ud, mere moderne, kommenterede hun uden at se på mig. Jeg bare nikkede og tog op den gamle duken, brættede den forsigtigt sammen, som om den fremdeles bar duften af lykkeligere dager. Ved middagstid kom Markus med bokser med takeaway. Han ville ikke, at jeg skulle lage mat. Papa, ikke bry dig med at lage noget mere. Dette er mere praktisk, og mamma trænger at hvile. Jeg serverede bare på tallerkenene. Jeg tog ikke en bit selv. Mens de spiste, snakkede de om projekter, penge og investeringer i Oslo, og huset hørtes fremmed ud, som om de havde udeladt mig fra sproget sit. Efter lunch vaskede jeg op i stilhed. Det varme vandet og såben var det eneste, som fremdeles adlød mig. Om eftermiddagen gik jeg ud i hagen. Solen faldt mygt på grenene til magnoliatræet. Jeg vandede plantene, beskar rosene og klippede nogen for at sætte i en vase på Ingrids rum. Hun har altid elsket roser. Da jeg kom tilbage, døste hun med et svagt smil. Silje var i en videosamtale og viste moren sit nye hus under oppudsning. Se, mamma, dette bliver køkkenet mit. Og her spisestuen. Det er en antik perle, akkurat som dette huset, sagde hun mellem latterudbrud. Fra lænestolen sin lyttede Ingrid uden et ord. Øjnene hendes, trætte men milde, fulgte bevægelserne på skærmen, som en som ser på noget langt borte. Da samtalen var over, så hun på mig og smilte med den sødmen, som endnu ikke har forladt hende. Vil du have lidt te, kjære? Spurgte jeg. Hun ristede på hovedet. Jeg lagde tæppet rundt bena hendes og blev der et øjeblik, og så på eftermiddagslyset, som silte gennem gardinerne og malte rummet i en gylden farvetone. Da kvælden faldt på, gik jeg ned i kælderen for at lede efter en boks med maling. Jeg ville reparere vinduet i gangen. Jeg slog på det gamle lysstofrøret. Luften var kald, fugtig. Lugten af træ og støv fik mig til at hoste. Vinflaskene fra gamle Einar stod der fremdeles, dækket af spindelvæv. Jeg strøk hånden over en af dem og læste navnet hans graveret på etiketten. Einar Morgan, 1978. Jeg stod der og stirrede på det svage genskinnet af lyset i glasset. Huset bar på sin historie, men ekkoet af nye skridt havde forandret det. Det hørtes ikke likt ud, lugtede ikke likt. Jeg slog af lyset og gik sagte op trappen. Før jeg lukkede døren, så jeg en sidste gang på den mørke kælderen og sagde med en næsten uhørlig hvisken: dette huset puster fremdeles, men ikke længere med vore åndedrag. Jeg stod der et øjeblik og hørte bare tikkingen fra bedstefarsklokken i gangen. Så gik jeg tilbage til Ingrids rum. Hun sov fredelig, og lampen ved sengen hendes kastede et varmt lys over ansigtet hendes. Jeg satte mig ved siden af hende, tog hånden hendes og tænkte, at selvom verden insisterede på at gå videre uden at se tilbage, tilhørte jeg fremdeles dette huset, det stilhed, de gode genfærdene, som fremdeles boede der. Og slik endte dagen min som så mange andre, med et hjerte fuldt af kærlighed og en sorg, som aldrig forsvinder, men som jeg har lært at acceptere, som en, som lærer at leve med den konstante lyden af et gammelt hus, som sagte tømmes for stemmer. Den dagen gryede med et fint, næsten usynlig regn. Den typen, som ser ud til at svæve i luften, i stedet for at falde. Jeg vågnede før solopgang. Lyden af vand, som forsigtigt trommede mod vinduerne, var på en måde hypnotisk. Jeg lå der i nogle sekunder, stirrede i taket og lyttede til vinden, som pressede grenene på magnoliatræet mod glasset. Luften var fugtig og kald. Rummet lugtede af gammelt træ og medicin. Jeg slog på den lille natbordslampen. Det gule lyset lyste knapt op bryllupsportrættet, som hang over for sengen. Jeg satte mig sagte op, tog på mig skoene og frakken og gik ud i gangen. Gulvplankene knirkede under fødderne mine, den velkendte lyden, som ville have fået mig til at smile i andre tider.
Men nu mindede den mig bare om, at huset fyldtes med ukendte skridt. Da jeg passerede rummet til Markus, så jeg, at døren stod på glødt. Inde flimrede det blå lyset fra en skærm i mørket. Lyden af en kvindestemme kom fra telefonens højttaler. En eller anden radiovært, som snakkede om mode og kendisser. Silje var vågen, lå i sengen med løst hår og hovedtelefoner hængende rundt halsen. Hun havde på en hvid ansigtsmaske og holdt telefonen sin. Rummet lugtede af dyr parfume og neglelak. Jeg fortsatte til køkkenet. Der var luften anderledes, tættere, mere min. Jeg tændte ovnen, satte vand på for at varme og begyndte at forberede frokost. Svart kaffe til mig, havregryn med honning til Ingrid og et blødt kogt æg med en skive ristet brød. Alt i samme rækkefølge som altid. Da kaffen begyndte at slippe sin bitre aroma, hørte jeg skridt nærme sig. Det var Silje. Hun havde på en cremfarvet silkekåbe, håret sat op, armene krydset over brystet. Hun lente sig mod dørkarmen og rynkede på næsen. Den smørlugten igen, sagde hun. Tonen en blanding af hån og foragt. Det lugter som et gammelt sygehus. Jeg svarede ikke. Jeg bare snudede ægget med stikespaden og lot lyden af den fræsende olien dække stilheden. Hun sukkede, gik til vinduet og kastede det op. Den kalde luften strømmede umiddelbart ind, og med den suset fra regnet, som faldt på flisene på utepladsen. Så tog hun en liten flaske fra kåben og spredte parfume i luften. Chanel uden tvil, en stærk, tør, næsten metallisk duft, som druknede lugten af mat. Det er bedre, mumlede hun og tog frem telefonen for at tage et billede af frokosten på bænken. Morgenstemning, skal jeg sige, lagde hun til, mens hun tastede på skærmen. Jeg kunne se hende fokusere på koppen, brødet og sin egen hånd, som holdt gaflen. Hun tog 3 billeder, ændrede et filter og lastede det op på sociale medier. Smilende til sig selv i refleksionen fra mikrobølgeovnen. Akkurat da kom Markus ind, allerede klædt for job. Den hvide skjorten hans var perfekt strøket, den nye klokken glinsede i lyset. Papa, tager du dig af hagen i dag? Spurgte han uden at se direkte på mig. Jeg ringte en gartner, men han aflyste. Ikke bekymre dig, svarede jeg. Jeg tager mig af det. Han nikkede distræt og så på klokken. Silje gav ham en kop kaffe og glattede ud jakkeslaget hans. Ikke glem mødet med Gutta fra Augusta, mindede hun ham på. Jeg ved, svarede han og gav hende et rast kys på kindet. Forresten, dekoratøren kommer i dag. Jeg vil, at han skal se køkkenet. I det øjeblikket, mens jeg hældte kaffe, stansede jeg bevægelsen med kanden et øjeblik. Dekoratør køkken. Ord, som vejede tyngre på mig end nogen andre. Under frokosten snakkede de om at bytte fliser, male væggene, sælge den gamle gården oppe i Hardanger. De sagde det, som om de snakkede om genstander uden historie, uden navn, alt som havde tilhørt min far, alt som bar hans mærke. Da jeg var færdig med åserver, forberedte jeg Ingrids bræt. Jeg gik sagte op trappen, forsigtigt så jeg ikke sølte noget. Hun var vågen og så på regnet fra lænestolen sin. Jeg smilte til hende. Jeg har med kaffen din, kære, sagde jeg. Jeg hjalp hende med at sætte sig op. Jeg holdt koppen, mens hun tog små slurker. Så gav jeg hende medicinen, tørkede hændene hendes med et fugtigt håndkle og åbnede vinduet for at slippe ind den friske luften. Hun lukkede øjnene et øjeblik, trak pusten dybt og sagde med lav stemme, den jenta ser dig ikke i øjnene. Jeg vidste ikke, hvor jeg skulle sige. Jeg svarede bare, vil dig, min kære. Midt på formiddagen fyldte lyden af latter og nye stemmer huset. Jeg gik ned og fandt Silje i stuen med 3 unge kvinder, alle i lyse kjoler og med telefoner i hænderne. Papa, sagde hun med en næsten nedladende tone, jeg inviterede nogle venner til lunch. Ikke noget formelt. På bordet stod vinflasker, små tallerkener med forretter og en vase, som ikke var Ingrids. En af jentene gik til vinduet, tog et billede og sagde, for et vakkert hus. Det er som en antik perle, en anden lå. Ja, den typen du ville brugt til et kostymedrama. Jeg prøvede at være høflig. Jeg serverede vand, tilbød brød. Imens lå Ingrid nede på sofaen og dækkede øjnene med armen. Støjen plagede hende. Latteren fortsatte i timevis. Silje viste dem køkkenet, hajen, kælderen.
Jeg hørte hende skrytte. Vi pusser op alt dette. Huset har charme, men det trænger et moderne præg. Da de endelig drog, faldt stilheden som en vægt. Jeg gik til Ingrids rum. Hun sov udmattet. Jeg lagde tæppet over hende og gik ned til utepladsen. Himlen var fremdeles grå, og små vanddråber klamrede se til magnoliabladene. Om ettermiddagen, mens jeg stillede i hagen, hørte jeg stemmer inde igen. Silje havde ringt en gruppe arbejdere. De havde med målebånd, farveprøver og en notatblok. Jeg kom ind akkurat, da en af dem målte vindueskarmen i stuen. Hvad gør der? Spurgte jeg. Silje, med et fejlfrit smil, svarede, vi skal bytte gardiner og kanskjemale. Rummet trænger mere lys. Disse væggene tilhørte min far, sagde jeg sagte. Einar malte dem selv. Hun trak på skuldrene. Vel, det er på tide at modernisere dem, er det ikke? Lyden af en blyant, som markerede på væggen, stak i mig som en spiker. Jeg sagde ikke mere. Jeg gik til gangen, tog frakken min og gik ud på utepladsen. Jeg stod i regnet i nogle minutter, og så vandede gli over flisene. Da jeg kom tilbage, var mændene borte. Stuen lugtede af ferskt støv og parfume. Den kvelden kom Markus hjem med en flaske dyr rødvin. Papa, sagde han med et anstrengt smil, jeg tager med en speciel Bordeaux næste gang. Jeg vil fejre, at huset snart ser nyt ud. Jeg svarede ikke. Jeg satte mig bare ved vinduet. Ute traf regndråbende persiennerne. Inde fyldte latteren deres spisestuen. Jeg så på refleksionen af vinen i glasset og tænkte på min far, på hvordan hver murstein i dette huset var lagt af hans hænder. Hver spræk havde en historie, hver malingsflæk var et minde. Og når blev alt det visket ud, lag for lag, som om selve mindet kunne males over. Da jeg rejste mig for at slå af lysene i gangen, hørte jeg stemmer. De kom fra rummet deres. Døren stod lidt på glødt. Jeg stod stille, ville ikke lytte, men ordene slap ligge vel gennem. Faren din er en god mand, sagde Silje, i en hvisken tyk af ironi, men han lever i et andet århundrede. Du kommer ikke engang til at mærke det, når han er borte. Stilheden, som fulgte, var værre end noget råb. Jeg tog et skridt tilbage, lukkede øjnene et øjeblik og kendte, at noget inde i mig sagte døde ud, som et lys, som brænder ned uden lyd. Jeg gik tilbage til rummet mit. Ingrid sov, pusten hendes var jævn, ansigtet fredelig. Jeg satte mig ved siden af hende og strøk hende over skulderen. Jeg skal lage kaffen din tidligere i morgen, sagde jeg, selvom jeg vidste, at hun ikke kunne høre mig. Jeg holdt hånden hendes i min. Ute slog kirkeklokken 12. Hvert slag genlød som et ekko i brystet mit. Jeg så mod vinduet. Regnet faldt fremdeles, jævnt, stille og vaskede bort dagens fodspor. Og da vidste jeg det. Fra i morgen af ville ingenting nogensinde blive det samme. Lørdagen grydde klart og varm, med en mild sol, som silte gennem gardinerne i spisestuen. Jeg stod op tidligt, som altid. Luften lugtede af fugtig jord efter nattens regn. Fra vinduet hørte jeg kvitringen fra spurver og den fjerne rumlingen af en bil, som startede nede i gaten. Et øjeblik virkede huset fredeligt, som om ingenting var i færd med at ske. Mens jeg lagde Ingrids te, hørte jeg stemmen til Markus i bakgården. Han var i telefonen, tonen fast, næsten autoritær. Ja. Sig til Richard, at han afslutter aftalen i dag. Nej, jeg bryr mig ikke om prisen. Jeg vil have det signet før mandag. Stemmen hans var den samme, som han brugte som gut, da han krævede et nyt leketøj. Og bare at nå, havde han på dress og en dyr klokke. Jeg så på ham fra vinduet. Han havde på en perfekt strykket hvidt skjorte, ærmene brættet op, glansen fra klokken reflekterede solen. Han gik frem og tilbage med telefonen til øret og gestikulerede med den ledige hånd. Det var ikke noget spor igen i ansigtet hans af gutten, som engang ligte barbent under netop dette magnoliatræet. Silje dukkede op bag ham og flyttede på hagebordet. Hun lagde på en beige duk, den typen, som ser ud som den er fra et magasin. Da jeg så den, indså jeg, at hun havde lagt væk Ingrids hæklede duk, den vi havde brugt, siden vi giftede os. Den passer bedre til de nye væggene, sagde hun til Markus, mens hun justerede hjørnene. Jeg fortsatte at lage te, men noget ind i mig hartnede til. Da Ingrid begyndte at vågne, gik jeg for at hjælpe hende. Jeg ristede putene hendes, pladsede brættet på fanget hendes og strøk hende over håret. Hun smilte svagt. Er det sol?
spurgte hun. Ja, min kære. En klar, ren sol, den vildledende typen, svarede jeg. Mens jeg gav hende medicinen, hørte jeg Markus' skridt komme ind på køkkenet. Han havde et smil så indøvet, at det skræmte mig. Papa, kan du komme til spisestuen et øjeblik? Vi må snakke. Jeg satte brættet til side og bag Ingrid hvile. Jeg gik sagte ned trappen, hjertet tungt, uten at vide hvorfor. Spisestuen var lysere end vanlig. De åbne vinduerne slap ind en bris, som fik de nye gardinerne til at blafre. Midt på bordet lå en brun skinmappe, perfekt på linje med 2 glas hvidvin. Silje smilte til mig med den falske sødmen, hun bare bruger, når hun planlægger noget. Det er bare for en skål, Håkon, sagde hun, og skænkede lidt vin til mig. Ingenting at bekymre sig for. Jeg satte mig uden at røre glasset. Markus satte sig over for mig, foldede hænderne på bordet og indtog tonen til en, som er i færd med at afslutte en aftale. Papa, begyndte han, vi har gått gennem nogle juridiske saker angående huset. Han åbnede mappen forsigtigt, som om han afslørte en delikat hemmelighed. Han trak ud flere dokumenter med røde segl og signaturer, jeg ikke genkendte. På første side læste jeg skjøte for overføring af ejerskab, familien Morgans residens. Vi vil ikke have nogen problemer, når den tid kommer, fortsatte han. Hvis du signerer dette, bliver alt enklere for alle. Jeg så op, og hvilken tid er det nøjagtigt? Markus undgik blikket mit. Silje greb umiddelbart ind og lagde hånden sin på papirerne. Det er bare en formalitet. På denne måde undgår vi skatter, komplicerede arveopgør, advokater. Du ved, hvordan byråkratiet er. Jeg ved, sagde jeg sagte, men jeg forstår ikke hastværket. Fordi, svarede Markus med behersket utålmodighed, dette huset trænger en klar retning. Du er sliten, pappa. Vi kan tage os af ting. Jeg er ikke sliten, svarede jeg. Bare gammel, noget, som ikke er det samme. Silje lå kort og ubehagelig. Håkon, ikke tage det slik. Det er for dit eget bedste. Vi vil, at du og Ingrid skal have det komfortabelt. Der så jeg pennen, som lå retter på papirerne. Detaljen sendte en isende følelse ned over ryggraden min. Alt var planlagt. Siner, skål, smil for billedet og forsvind det retter. Jeg lagde hånden min på mappen uden at åbne den. Nej, sagde jeg. Stilheden, som fulgte, var tyk, som om luften havde sluttet at bevæge sig. Hvad mener du med nej? Spurgte Silje og rynkede panden. Vi vil bare hjælpe dig. Jeg signerer ingenting. Dette huset er fremdeles mit. Markus lagde albuene på bordet og lendte sig mod mig. Papa, vi bor her. Vi betaler regningene. Vi tager dig som mamma. Det er det logiske at gøre. Der bor under mit tak, svarte jeg, og jeg tager mig og min kone, som jeg altid har gjort. Han lente sig tilbage i stolen, trak pusten dybt og trommede med fingrene på bordkanten. Vær fornuftig. Mamma trænger professionel pleje. Jeg har allerede fundet en plads på Soltun Aldershjem, like uden for Oslo. Det er et bra sted. Et sekund forstod jeg. Hvad er det, du siger? Silje, rask til å hoppe ind, lad til. Et center med lejre døgnet rundt, hager, private rum. Du kunne besøge hende i helgene. Jeg stirrede på hende. Vinen i glasset hendes reflekterede sollyset som et åbent sår. Vil du stinge moren din inde på et sygehjem? Markus så ned. Det er ikke at stinge hende inde, mumlede han. Det er at gå videre. I det øjeblikket, fra naborummet, hørte vi den svage klirringen af en skie mod en kop. Det var Ingrid. Hendes måde at sige, jeg hører der. Jeg rejste mig sagte. Vi diskuterer ikke dette igen, sagde jeg. Markus prøvede at stoppe mig. Papa, ikke vær sådan. Men jeg havde allerede snud mig. Jeg gik ned gangen uden at se mig tilbage. På rummet mit var luften køligere. Jeg lukkede døren og lente mig mod den. Jeg kunne høre mit eget hjerteslag i stilheden. Billedet af sønnen min, som rakte frem de papirerne, ville ikke forlade tankene mine. Den samme sønnen, jeg lærte at gå, som jeg tog med til skolen i regnet, så nå på mig som et hinder. Den kvælden blev huset igen fyldt med visking. Fra sengen min med døren på gløt hørte jeg stemmerne til Markus og Silje i stuen. Faren din forstår ingenting, sagde hun. Hvis han ikke vil signere, må vi gøre det på vor måde.
Jamen, det må se frivilligt ud, svarede han. Jeg vil ikke have noget trøbbel. Skridtene deres genlød i gangen, og så blev det stille. Jeg stod op, gik til vinduet og åbnede det. Natvinden kom ind, lugtede af fugtighed og magnoliablomster. I det fjerne slog kirkeklokken 11. Jeg stod der, pustede dybt og kendte vægten af luften. Jeg vidste, at noget havde brudt sammen for altid. Næste morgen var spisestuen tom. Dokumenterne lå fremdeles på bordet, men jeg lagde mærke til, at nogen sider manglede. Da jeg spurgte, smilte Silje med den høfligheden, som skærer dybere end en kniv. Ikke bekymre dig, vi lader dem bort, så de ikke skulle blive flækkede. Posten kom kort tid efter. Postbudet gav mig en forseglet konvolut med brevhoved fra et lokalt notakontor. Jeg så på den i nogle sekunder. Den føltes for tung til bare at være papir. Jeg åbnede den ikke. Jeg lagde den i skuffen i skænken og sagde ingenting til Ingrid. Resten af dagen gik i stilhed. Jeg gjorde mine vanlige gøremål, vandede plantene, vaskede op, stilte bedstefarsklokken. Alt med en tilsyneladende ro, som knapt skjulte stormen ind i. Den kvelden, da jeg slog af lysene i gangen, lagde jeg mærke til et svagt lys, som kom fra arbejdsrummet. Jeg nærmede mig stille. Døren stod på glødt. Inde stod Markus ved kopimaskinen og stablede dokumenter. Silje undersøgte ark mod lyset og sammenlignede signaturer på dataskærmen sin. Denne ser ikke rigtig ud, sagde hun. Få den til Åse lige ud. Ingen kommer til at mærke det, svarede han. Jeg stod stille, pustede sagte, med hånden hvilende på dørkarmen. Jeg kendte det kalde træet under fingrene. Jeg ville ikke gå ind. Jeg ville ikke forstyrre dem. Jeg ville se dem slik de virkelig var, uden masker. Da de var færdige, slog de af lyset og gik ovenpå, leende som om ingenting havde sket. Jeg blev stående igen alene, i mørket. Lampen i gangen kastede en lang skygge af mig på gulvet. Jeg så på hænderne mine, de skalv, men ikke af frygt. Jeg lukkede øjnene. I det fjerne slog bedstefarsklokken midnat. Hvert slag hørtes højere ud end det forrige. Huset, mit hus, så ud til at se på mig, og for første gang på 40 år var jeg sikker på, at faren ikke kom udenfra, men indenfra. Fra det øjeblikket sværkede jeg på én ting. Hvis de havde startet et spil, skulle jeg være den første til at lære reglerne. Solen kom voldsomt ind den morgen og silte gennem gardinerne som lyskniver. Huset var for stille. Ikke radioen, ikke tikkingen fra klokken, ikke engang fuglene, som sang i bakgården, bare den langsomme summingen fra takviften, som snurrede dovent over stuen. Silje drog tidligt. Hun havde på mørke briller og en væske slængt over armen. Før hun lukkede døren, sagde hun uden at se på mig. Jeg skal købe blomster til pynt. Dette huset trænger lidt liv. Hun ventede ikke på svar. Smældet fra døren hørtes hult ud, og så forsvandt ekkoet af hælene hendes ned over gaten. Jeg forberedte Ingrids frokost i stilhed. Bløtkogte æg, ristet brød, urteteen, som lindrede hosten hendes. Jeg hjalp hende op, lagde lidt over skuldrene hendes og tok hende med ud på verandaen. Luften var varm, tung af duften fra magnoliablomstene. Hun lukkede øjnene et øjeblik og nød solen på huden. Det er varmt, mumlede hun. For varmt, svarede jeg og viftede hende med en gammel avis. Da jeg kom tilbage til køkkenet, fandt jeg Markus lænt i døråbningen. Han havde en kaffekop i hånden, ansigtet anspændt, ærmene brittet op til albuerne. Han så på mig med den blandingen af nedladenhed og irritation, jeg fandt udholdelig. Papa, sagde han, stemmen lav men fast, vi må snakke igen, og denne gangen vil jeg, at du hører på mig. Jeg svarede ikke. Jeg fortsatte at tørke af bordet. Lyden af kluden mod træet var mit eneste svar. Markus tog et skridt til ind og satte koppen hardt ned på bænken. Noget af kaffen skvulpede over og flækkede duken. Du kan ikke fortsætte at leve i fortiden, lagde han til. Mamma trænger pleje, du ikke kan give. Jeg pustede sagte uden at se op. Det sagde du i går, mumlede jeg. Han sukkede utålmodig, og det var noget nyt i øjnene hans, noget mørkere. Kom, sagde han pludselig. Kom ned med mig. Jeg vil vise dig noget. Hvad er det? Spurgte jeg. Selvom tonen hans ikke tillod nogen modforestillinger. Før jeg rak sige et ord til, greb han armen min hardt. Hånden hans var fast.
Hardt, og jeg tjente, at han dyttede mig mod kældertrappen. Markus, slip mig. Jeg prøvede at trække mig unna, men grebet hans blev bare strammere. Bare kom ned, insisterede han. Det er vigtigt. Vi gik ned trætrappen. Luften blev kaldere for hvert skridt, fugtigere. Lugten af mug traf mig som et gammelt minde. Lyspærerne hang uslogte og svagede let. Da vi nåede bunden, tog jeg et skridt mod væggen for at finde lysbryteren, men før jeg rakte det, dyttede Markus mig hardt. Jeg snublede over en kasse og faldt i gulvet. Lyden genlød fra det lave taget. Markus, råbte jeg og prøvede at rejse mig. Døren smalt igen, så den metalliske lyden af slåen som gled på plads. Et tørt, definitivt klik. Jeg hamrede på træværket med nævene. Markus, åbne, hør på mig. Fra den andre siden kom stemmen hans ned rolig, næsten ligegyldig. Dette huset er vort nå, papa. Hvil dig lidt. Skridtene fjernet se, og så stilhed. Hjertet mit hamrede. Mørket var tykt, skarpt. Jeg famlede et af brytteren på væggen og vippede den. Pæren flimrede flere gange, før den svagt lyste op rummet. Hvad er galt, Håkon? Ingrids stemme kom fra trappen. Hun var der, klamrede se til rækværket, ansigtet blægt. Jeg løb til hende. Det går bra, min kære. Alt er bra. Bare en fejl. Jeg hjalp hende med at sitte på en af trætrappene. Jeg tog hændene hendes. De var kalde. Jeg prøvede at dytte på døren, men den rækkede se ikke en tom. Han har låst os inde, hviskede hun, knapt hørbart. Jeg svarede ikke. Jeg prøvede at holde mig rolig. Kælderen var næsten som jeg huskede den fra min ungdom. De fugtige steinvæggene, lugten af gammel vin og jord, spindelvævene i hjørnene. På en hylde stod gamle Einars antikke flasker fremdeles, dækket af støv. Den gulnede etiketten lød Reserve 1975. Jeg flyttede nogle kasser for at lægge plads og stablede den ene op på den andre og skabte en slags bænk. Sit her, du vil være mere komfortabel. Hun adlød skælvende. Jeg skal hente lidt vand, sagde jeg. I et hjørne fandt jeg en gammel plastkande. Den havde fremdeles lidt væske i se. Jeg åbnede den og lugtede på den. Det var ikke så ilde. Jeg hældte lidt i en metalkop og tilbød hende. Ovenpå hørte vi lyden af garageporten, som åbnede så bilmotoren. Markus og Silje drog. Stilheden, som fulgte, var absolut. De forlot os her med vilje, sagde Ingrid, og så på mig med tårervåde øjne. Ikke sig det, vær så snil, bag jeg. Nej, ikke endnu. Vi blev der og lyttede til de små lydene i huset. Knirkingen fra rør, det vedvarende dryppede fra en gammel kran, summingen fra et fanget insekt. Tiden blev tyk, en time gik, kanskje 2. Det flimrende lyset fra pæren så ud til at puste med os. Jeg tog frem lommekniven min og åbnede en gammel boks med sardiner, jeg fandt i en æske. Jeg delte indholdet forsigtigt. Ingrid rørte knapt en bit. Spis, opfordrede jeg. Du trænger styrken din. Hun ristede på hovedet. Jeg er ikke sulten. Vær så snil, gentog jeg, og klarte at få hende til at spise lidt. Den metalliske smagen af fisken fyldte munden min. Det var vanskeligt at svælge, ikke på grund af smagen, men på grund af raseriet. Senere, mens hun sov, begyndte jeg at gå sagte rundt i kælderen og undersøge hvert hjørne. Skyggene dansede med den flimrende pæren. Jeg så en hylde fuld af gamle værktøj. Jeg huskede, at jeg var her med Einar for mange år siden, da han lærte mig at reparere hagens vandingssystem. Hver mand bør kende hjertet i huset sit, havde han fortalt mig. Jeg åbnede et rustent jernskab. Inde var det spiker, en lommelygt med døde batterier, en hammer og en skruetrækker. Jeg puttede dem i lommene mine. Luften lugtede af fugtighed og gammelmaling. Hvert åndedrag gjorde det vondt i halsen. Træværket knirkede under skridtene mine. Jeg nærmede mig bakvæggen, da flaskene var stablet. En af væggene havde saltflækker og en spræk, som gik fra top til bund. Jeg strøk fingrene over den. Den var kaldt ru. Jeg rørte ved en anden del af væggen. Den hørtes anderledes uthul. Jeg bankede forsigtigt på den med hammerens skaft. Ekkoet var anderledes lettere. Hvad gør du? Spurgte Ingrid og vågnede med et ryg. Ingenting, kjære, bare tjekker om det trækker. Hun nikkede og lagde sig ned igen. Pusten hendes var tung. Jeg slog på den gamle lommelygten. Og til min overraskelse havde den fremdeles et glimt af lys.
Jeg brugte den til en spiser af væggen nøjere. Det var en murstein, som stak ud bare en brøkdel af en tomme, som om den ikke helt passede. Jeg pressede den med fingrene. Den bevægede sig lidt. Jeg gjorde det igen med mere kraft. En tør lyd, en svag spræk. Mursteinen løsnede og afslørte et mørkt hul bak. Hjertet mit hoppede over et slag. Jeg strakte hånden ind, rørte ved noget metallisk, kaldt, rektangulært. Jeg trak forsigtigt og tog det ud. Det var en boks, en gammel tobaksboks. Tidemands tobak. Metallet var mat med rustflækker, men jeg kunne fremdeles læse mærket præget på det. Jeg stirrede på den i nogle sekunder, uden at forstå. Lommelygtens stråle skal på hånden min. Hvad er det? Spurgte Ingrid med svag stemme. Jeg ved ikke. Nogen gemte for længe siden. Jeg satte mig på gulvet ved siden af hende. Boksen var forselet, kanten smeltede sammen af tid. Jeg snudede den i fingrene, kendte vægten. Det var ikke bare et minde, den indeholdt noget. Luften i kælderen blev tyngre. Jeg kunne høre min egen pust blandet med den konstante lyden af dryppende vand. Jeg lagde boksen på knæerne og undersøgte den i det gule lyset fra pæren. Metallet glimtede et øjeblik, som om det returnerede blikket mit fra en anden tid. Ingrid så på mig, øjnene halvåbne. Håkon, hvad skal du gøre? Jeg ved ikke, svarede jeg, men inderst inde gjorde jeg det. Jeg holdt boksen med begge hænder, som om den var levende. Og der forstod jeg, at selvom Markus troede, han havde begravet mig i denne kælderen, var det, han faktisk havde gjort, at åbne en dør, som ikke engang han kunne forestille sig. Mørket skræmte mig ikke længere, bare stilheden, for nu vidste jeg, at under jorden i dette huset, inden for væggene og hemmelighederne, ventede noget på at blive opdaget. Jeg strøk over metallokket med tommelen. Ingrid sovnede sagte, hovedet på skulderen min. Jeg slog af lommelygten, lot mørket omslutte os og lyttede til rytmen i pusten hendes. I hånden min føltes den kalde boksen tyngre end luften. Jeg holdt den mod brystet og lukkede øjnene. Jeg vidste, at alt, absolut alt, netop havde begyndt. Det guldagtige lyset fra kælderpæren flimrede, som om det pustede. Luften var tyk, mættet med fugtighed, og lyden af vand, som dryppede fra et gammelt rør, satte en langsom, næsten hypnotisk rytme. Hver dråbe, som traf cementgulvet, så ud til at tælle sekunderne, vi havde været der. Jeg flyttede et par trækasser til midten for at rydde lidt plads. Da jeg gjorde det, steg en sky af støv og fik mig til at hoste. Lugten af råtten træ, gammel maling og indestængtet var overalt. Jeg smagte noget metallisk i munden. Hvad er klokken? Spurgte Ingrid fra trappen, stemmen svag, tung af udmattelse. Jeg tog frem lommeuret mit, det som havde tilhørt Einar, og så på det. Viserne stod på 9-15. Batteriet dødt i årevis. Jeg ved ikke, svarede jeg, men det må være rundt middagstid. Hun sukkede. Pusten hendes hørtes ud som en myg, brudt fløjte. Jeg gik bort for at dække hende bedre med jakken min. Huden på hænderne hendes var kald. Jeg tog lommelygten, jeg havde fundet i værktøjkassen. Jeg slog den på. Lyset flimrede et par gange, før det stabiliserede sig. Det gav ikke mye lys, men det var nok til at skimte steinvæggene og de gamle hyldene. Jeg gik sagte og tjekkede hjørnene. På højre hylde stod gamle vinflasker. Jeg rørte ved en. Etiketten sagde Reserve 1978. Da jeg tørkede den med ærmet, dukkede navnet Einar Morgan op, graveret på korken som en signatur fra fortiden. Jeg førte lommelygten over bakværken, den på vestsiden, og der så jeg det, en anden linje, en spræk, som løb langs mørtlen mellem mursteinene. Det var noget rart med den væggen. Jeg bankede forsigtigt på den med hammerens skaft. Lyden, som kom tilbage, var hul. Anderledes end resten. Jeg kendte hjertet mit slå raskere. Pludselig huskede jeg noget. Et fjernt billede, næsten en drøm. Einar, som tog mig ned i kælderen, da jeg var rundt 14. Han bar olielampen sin i den ene hånd og havde et trødt smil. Jeg har gemt noget her, Håkon, havde han sagt med alvorlig stemme. Noget for vanskelige tider. Dengangen forstod jeg ikke. Jeg troede, han snakkede om penge eller vin.
Når genlød de ordene med en ny, tung, presserende betydning. Jeg placerede lommelygten på gulvet, rettede den mod væggen, og med skrutrækkeren begyndte jeg at lirke på mursteinen, som virkede løsest. Støv raste ned og fyldte luften med lugten af gammel jord. Hvad gør du, Håkon? Spurgte Ingrid og prøvede at rejse sig. Ikke noget farligt, kære. Bare tjekker noget, sagde jeg uden at se på hende. Mursteinen gav sagte etter. Jeg hørte en svag knasing og så en tør lyd. Knæk. Stykket bevægede sig bare en brøkdel af en tomme. Jeg prøvede igen med mere kraft. Til slut gled mursteinen ud og afslørte et mørkt hul på størrelse med en hånd. Luften, som kom ud af det, lugtede af metal og gammelt papir. Jeg stak forsigtigt fingrene ind. Jeg rørte ved noget hardt, kaldt og trak det sagte ud. Det var en rusten Tidemanns tobakboks med bulkete hjørner. Overfladen var dækket af et lag gråt støv, og det røde i logoen var knapt synligt. Jeg ristede den forsigtigt, noget ind i skranglet, som mønter eller små løse genstander. Hvad fandt du? Spurgte Ingrid i en hvisken. Jeg ved ikke, svarede jeg, men noget vigtigt, helt sikkert. Jeg knelte på gulvet, tørkede lokket med ærmet og prøvede at åbne det. Det satte fast. Jeg prøvede igen med hænderne, men det gav ikke etter. Jeg fandt skrutrækkeren, placerede den i sprækken og vred forsigtigt. Et skarpt klik og lokket spræt op. Inde i var en pakke indpakket i vokspapir, gulnet af alder, bundet med en tynd, frynsete hyssing. Jeg knyttede den sagte op. Knuden løsnede med et svagt knæp. Inde i indpakningen var 3 brettede ark. Jeg brettede dem forsigtigt ud. Papiret smuldrede næsten op mellem fingrene mine. Det første var en fødselsattest. Jeg læste navnet højt, troede det knapt. Michael Thorn, født 12. juni 1948. Jeg stivnede. Det var min fødselsdag. Det andre arket var et adoptionsdokument med officielle segl og en tydelig signatur, Einar Morgan. Teksten fastslog, at den mindreårige Michael Thorn skulle adopteres lovligt med et nyt navn, Håkon Morgan. Det tredje var et håndskrevet brev, papiret mere slidt end de andre, men med Einars faste, skrå, umiskjendelige håndskrift. Hvis du læser dette, søn, er det fordi nød har bragt dig hit. Bogstavene så ud til snakke fra jorden selv. Jeg kjente en klump i halsen. Jeg holdt sidene op mod lyset fra pæren og spredte dem ud på en tom kasse. Ingrid kom nærmere og lente se på rækværket. Hvad står det? Hviskede hun. Jeg kramtede. Hør, sagde jeg og begyndte at læse. Dit virkelige navn er Michael Thorne. Du blev født ind i en familie, som elskede landet sit, men blev forrådt af det. Faren din, Peter Thorne, var en rådgiver for regeringen, som blev falskt anklaget for at konspirere mod staten. Han døde i fængsel for at beskytte din mor og dig. Ingen skulle nogensinde få vide det. Jeg byttede navnet dit, søn, så du kunne leve uden fortidens skygge. Du er like min søn, som du var hans. Men hvis du nogen gang finder dette brevet, husk at blodet, som render i dine årer, har en historie, og du må ikke lade nogen sværte den. Jeg var færdig med at læse, stemmen min skal. Ekkoet af ordene mine spræt mod de fugtige væggene. Ingrid gråt, faren din. Den virkelige, spurgte hun. Jeg nikkede sagte. Ja. Og Einar vidste alt. Jeg sat ved siden af hende. Metalboksen hvilte i hændene mine, kaldt som stein. Jeg så på den og følte, at inde i den var det noget mere end papir. Det var en usynlig vægt, vægten af en historie begravet i 10 år. Jeg strøk fingrene over de falmede bogstaverne i Tidemanns og tænkte på Einar, som gemte dette alene i netop denne kælderen, kanskje i frygt for at blive opdaget. Stilheden tog over stedet igen. Den eneste lyden var det konstante dryppet fra røret, som markerede en tid, som så ud til at stå stille. Pludselig en lyd ovenfra, et skarpt dunk, som en dør, som lukkes. Jeg rejste mig instinktivt. Hørte du det? Spurgte jeg. Ingrid nikkede alarmeret. Ja. Jeg slog af lommelygten, og vi var i næsten fuldstændig mørke. Jeg lyttede nøje, svage skridt eller kanskje vinden. Jeg var ikke sikker. Det kørte en bil ned over gaden. Motoren dens forsvandt i summingen fra varmen. Jeg nærmede mig trappen og så på lysstriben, som kom fra under døren. Den bevægede sig ikke. Ingen menneskelig lyd.
bare det fjerne ekkoede af nabolaget, dæmpet af de tykke væggene. Kanskje det var vinden, mumlede jeg. Jeg gik tilbage til Ingrid. Jeg så, at hun var svak, udmattet. Jeg lagde jakken min over skuldrene hendes og hjalp hende med at få det komfortabelt. Jeg lagde forsigtigt dokumenterne tilbage i boksen og lukkede den. Den metalliske lyden af lokket, som smalt igen, sendte en frysning ned over ryggraden min. Jeg stirrede længe på den. Tommelen strøk over den rustne kanten. Den lille boksen indeholdt ikke bare en familiehemmelighed, men også en sandhed, som kunne ødelægge alle, som troede, de havde kontrol. Jeg følte en mærkelig ro. Jeg var ikke længere den samme manden, som havde kommet ned i denne kælderen ved et uheld. Jeg så op på den lukkede døren. Jeg tænkte på Markus og Silje deroppe, som troede faren deres var færdig, besejret. De vidste ikke, at i hjertet af dette huset, inden for væggene de foragtede, havde jeg netop fundet noget, som kunne forandre alt. Jeg tog Ingrids hånd. Det er noget, han ikke ved, kære. Noget, som kan forandre alt, viskede jeg. Hun så på mig med slitten ømhed, uden at forstå helt. Jeg slog af lyset. Alt, som var igen, var den tynde lysstrippen, som silte ind under døren. Boksen glimtede et øjeblik på fanget mit og reflekterede den lille lysstrålen. Lyden af drypping fortsatte og markede tiden, langsom, ubønhørlig. Og slik under jorden i Morganhuset, med sandheden i hænderne, vidste jeg, at historien om min familie, den virkelige nettop, havde begyndt at rejse sig fra fortidens løse mursteiner. Tiden sluttede at have form i den kælderen. Jeg vidste ikke, om det var dag eller nat. Lyset fra pæren flimrede af og til, og når det slukkede, blev stilheden så tyk, at jeg kunne høre mit eget hjerteslag. Det var ingen klokke, ingen solstråler, ingen fjern lyd af kirkeklokker. Bare det uophørlige dryppet fra det rustne røret og Ingrids svage pust. Jeg blev ved siden af hende, sat på gulvet og strøk hende over håret. Hver gang hun pustede, hævede og sænkede brystet, seg med vanskelighed. Hun havde begyndt at skælve, så jeg dækkede hende med jakken min og en gammel klut, jeg fandt i en kasse. Pludselig hørte jeg den velkendte lyden af dæk på grus. Jeg spræt op. Markus og Silje var kommet tilbage. Bilmotoren stoppede. Vi hørte smældet fra en bildør, da etter skridtene deres på ganggulvet. Jeg lagde en finger på Ingrids læber. Stille, kære, ikke sig noget. Hun nikkede. Øjnene fyldtes med frygt. Ovenpå genlød stemmene deres, dæmpet af de tykke væggene. Hvis nogen spørger, sig, at de gik ned ved et uheld, sagde Markus, tonen kald, autoritær. Og hvis de ikke tror det, svarede Silje, siger vi, at det var en misforståelse. Ingen kommer til en spiser et gammelt hus. Skridtene deres nærmede se kælderen. Døren knirkede, og en stråle og hvidt lys kom ned trappen og blindede mig et øjeblik. Markus dukkede op i døråbningen. Slipsknuten var løsnet, ansigtet magert, øjnene røde. Han holdt en flaske vand i den ene hånden og en liten pose i den andre. Har du tænkt over, hvad du skal gøre, pappa? Spurgte han, stemmen slitten, men uden spor og medfølelse. Jeg holdt blikket hans. Moren din trænger luft og medicin, svarede jeg. Han pustede ud gennem næsen, frustreret. Du er altid så dramatisk. Han bøjede seligt ned og kastede flasken og posen på gulvet. Vær så god, tænk på hvad som er bedst for dig. Så smalt han døren igen. Lyden af slåen genlød i væggene som et metallisk klang, som gennemborede brystet mit. Jeg knelte, tog op flasken, åbnede den og førte den til Ingrids læber. Drik sagte, sagde jeg, lidt etterligt. Hun drak forsigtigt og lukkede øjnene. Jeg tørkede munden hendes med et lommetørkle og hjalp hende med at lægge sig tilbage på frakken. I nogle minutter var den eneste lyden vandet som skvulpet i flasken. Så hun på mig, øjnene skinte i det flimrende lyset. Håkon, viskede hun, hvad var det, du læste i går kvæld? Jeg tog tidemandsboksen fra hullet, der jeg havde gemt den. Jeg placerede den på fanget mit, åbnede den og brættede ud papirerne med skælvende hænder. Jeg spredte ud det første fødselsattesten på beina mine, så hun kunne se det. Den tynde, blege fingeren hendes fulgte bogstaverne, Michael Tårne. Hun læste navnet så op på mig, så du er ikke Einars søn.
Jeg ristede sagte på hovedet. Nej, ikke af blod. Han adopterede mig, han reddede mig, men mit virkelige navn var anderledes. Fra en mand, han ville beskytte. Jeg tog frem brevet. Blækket var næsten falmet nogen steder, men jeg kunne tyde nok til læse det højt. En mands ære ødelægges ikke af en anklage, men af stilheden, han accepterer den med, sagde jeg, og lot Einars ord fylde den fugtige luften. Ingrid lukkede øjnene, læberne hendes bevægede se knapt som i en bøn. Din virkelige far, sagde hun til slut. Hvem var han? Peter Zorn. En mand historien slettet. Han blev anklaget for at være en forræder i 1952. Men ifølge dette brevet døde han for at beskytte familien sin. Hun så længe på mig. Det var sorg, men også stolthed i øjnene hendes. Så Markus ved ingenting. Jeg svarede ikke, og hvis han vidste det, ville hele hans verden falde sammen. Hun nikkede sagte, fordi han lever af det navnet, mumlede hun, af Morgan, af en mand, som ikke tilhører ham slik, han tror. Jeg forblev tavs. Ordene hang i luften som svævende støv. Jeg bøjede mig over boksen igen og lagde mærke til noget, jeg havde overset før. Et lille, brættet papir i bunden, mindre end de andre. Jeg tog det ud. Det var en kontoudskrift, næsten ulæselig, men jeg genkendte selet Statsbanken. Øverst stod et navn. Tårnfondet. Dokumentet indikerede, at kontoen stod i navnet til Peter Thorne, med arverettigheder overført til hans direkte efterkommer, Michael Thorne Morgan. Jeg stirrede på de ordene om og om igen. Dette, sagde jeg med lav stemme, dette forandrer alt. Ingrid så på mig, uden at forstå helt. Hvad er det bevis, forklarede jeg. Einar holdt denne hemmeligheden for at beskytte mig, og for at beskytte arven faren min etterlot se. Hun klemte hånden min. Hvad skal du gøre? Jeg ved ikke nå. Men nå har jeg noget, de ikke forventer. Et brev fra en død mand og kraften i et glemt navn. Jeg pakkede dokumenterne tilbage i kluden og lagde dem i boksen. Så fandt jeg et dybere hul i væggen bag de gamle flaskene. Jeg fjernede 2 løse mursteiner og gemte boksen indeni og dækkede den med støv og træ. Hvis de prøver at komme ned igen, må de ikke se den, sagde jeg. Ingrid nikkede. Pusten hendes begyndte at blive kortere, som om luften var vanskeligere at trække ind. Hun hostede flere gange. Jeg knelte ved siden af hende, gned hende på ryggen og gav hende lidt vand. Rolig, min kære. Hold ud lidt til. Pæren i taket begyndte at flimre og slukkede til slut. Mørket faldt pludselig. Tykt, absolut. Ikke bevæg dig, sagde jeg til hende, og famlede blandt kassene, til jeg fandt værktøjkassen. Fingrene mine fandt en liten stikkontakt på væggen. Jeg skruede af dækslet, isolerede nogle ledninger med kniven og koblede dem sammen med en bit gammel elektrikertape. En gnist, et smæld, og pæren kom på igen, svag men jævn. Kælderen blev igen badet i gulagtigt lys, og genskinnet fik svetten på Ingrids pande til skinne. Pludselig vibrerede lyden af låsen over hovedene vore. Nogen prøvede at åbne døren. Markus! råbte jeg. Stilhed. Lyden af metal stoppede. Nogen skridt, så ingenting. Jeg stirrede på døren og holdt pusten. Jeg kendte en isning ned over ryggraden. Flere sekunder gik, før lyden af skridt forsvandt. De kommer tilbage, sagde jeg, næsten stemmeløs. Ingrid så på mig, øjnene fyldt af frygt. Hvad vil du gøre, når de gør det? Jeg skal få dem til at lade mig snakke, svarede jeg. Snakke om hvad? Om hvem jeg egentlig er? Om hvad som er i blodet mit? Hun tog hånden min hart, som for at ankre mig til virkeligheden. Vær forsigtig, Håkon, eller Michael. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde dig nu. Jeg smilte svagt, selvom jeg kendte en klump i halsen. Kald mig det, du altid har gjort. Navnet forandrer ikke kærligheden, Ingrid, men det kan forandre skæbnen. Jeg hjalp hende op. Vi gik sagte til trappen. Vi stod på det sidste trinnet, og så op. Gennem sprækken under døren strakte en tynd lysstribe se over steingulvet. Luften var stille. Jeg klemte boksen ind i jakken min og passede på, at den var godt gemt. Det kalde metallet mod brystet mit vækkede en følelse, jeg troede, jeg havde glemt. Følelsen af at have et formål. Jeg så på døren, på den lille lysstriben. Jeg følte ikke længere frygt. Jeg følte ro. En ro og en beslutsomhed, som brændt i blodet mit.
For første gang i hele mit liv vidste jeg, hvem jeg var. Ikke Håkon Morgan, ikke den svage gamle faren, sønnen hans låste inde. Mit virkelige navn var Michael Thorne, og den sandheden, før eller senere, skulle få væggene i dette huset til åfalde. Morgenen gryede grå med et blækt lys, som silte gennem den øvre sprækken i døren. Støvpartikler flød i luften, som om selve tiden havde stoppet inde i kælderen. Lyden af en motor kom fra gårdspladsen og brød stilheden. Jeg kendte igen lyden af hjul på grus. Markus. Kælderdøren knirkede åben, og sønnens silhuet dukkede op i døråbningen, rammet ind af lyset udenfor. Han havde skjorteærmene brættet op og et trødt ansigt, men tonen hans bar ingen spor af medfølelse. Ikke sult, gamling, sagde han med et halvt smil og kastede ned en papirpose og en flaske vand. Tænk over det, dunket fra slåen som lukket se, genlød mod væggene som fjern torden. Jeg ventede nogle sekunder, før jeg bevægede mig. Jeg tog posen og placerede den på det råtne træbordet. Indeni var et stykke tørt brød, et par skiver skinke pakket i vokspapir og en halvtom flaske vand. Ingrid hostede svagt. Jeg gik til hende, hjalp hende med at sætte sig op, tilbød hende vand og tørkede ansigtet hendes med en fugtig klut. Huden hendes var kald som porcelen. Rolig, min kære, hviskede jeg. Det er snart over. Da hun lagde sig ned igen, tog jeg Tidemanns tobakboksen fra inderlommen på frakken min. Jeg åbnede den et øjeblik for at forsikre mig om, at papirerne fortsat var der. Så gemte jeg den igen under stoffet. Bilmotoren brølte til liv igen. Gennem gulvet kendte jeg den fjerne vibrationen, da de kørte bort fra gårdspladsen. Huset blev stille. Jeg så på den gamle klokken, som hang på kældervæggen. Den viste 11:15, det samme som sidst. Den havde ikke bevæget sig. Det virkede som en grusom ironi. Tiden gik videre deroppe, men hernede var den frosset. Jeg gik til hjørnet, der jeg huskede at have set den gamle telefonen. En grå boks fæstet til væggen med en kuttet ledning, som hang som en åben blodåre. Jeg rørte ved den. Støv og spindelvæv. Ubrugelig. Men så huskede jeg noget. I lommen på Ingrids jakke lå den gamle mobiltelefonen hendes. En af dem med udskyvbart tastatur, som hun brugte til ringelejen. Jeg tog den forsigtigt ud. Enheden var dækket af støv, men den havde fortsat lidt liv i sig. Jeg trykkede på strømknappen. Skærmen flimrede. En stræk med batteri. Svak, men nok. Jeg skjøv ud tastaturet og åbnede kontaktene. Bare 3 numre lagrede. Dr. Hansen, Markus og Robert Wold. Wolds navn vækkede et minde. Advokaten, som havde jobbet med mig for mange år siden, da jeg forsvarede en familielandtomt mod kommunen. En hæderlig, diskret mand, en jeg fortsat kunne stole på. Jeg ventede til Ingrid sovnet. Pusten hendes blev langsommere, jævnere. Så klatrede jeg 2 trin på jagt efter et sted, der signalet kunne være stærkere. Jeg holdt telefonen op mod lysstriben under døren. 1 stræk med dækning, bare 1, men det var nok. Jeg slog nummeret til Robert Wold. 1, 2, 3 ring, og så en kvindestemme. Wold and partner. God formiddag. Jeg var stille i nogle sekunder, før jeg snakkede, og kontrollerede skælvingen i stemmen. Dette er Håkon Morgan, sagde jeg med lav stemme. Venligst sig til herr Wold, at jeg må se ham i dag. Det er en sag om arv og svindel. Herr Wold har en ledig time klokken 16, svarede hun uden at nøle. Bekræftet, viskede jeg og lagde på, før hun kunne stille flere spørgsmål. Jeg slog af skærmen og dækkede den med håndflatten for at hindre lyset i at sive under døren. Jeg snudede mig mod Ingrid, som fortsat sov. Jeg knælte ved siden af hende. Vi kommer os ud herfra i eftermiddag, lovede jeg med lav stemme. Jeg sværger på det. De næste timene gik jeg gennem planen i hovedet mit igen og igen. Telefonen havde lidt batteri. Jeg måtte bare bruge den i rigtig øjeblik. Jeg tog ud boksen og tjekkede, at papirerne var komplette. Attesten, brevet, bankdokumentet. Jeg pakkede dem ind i et rent lommetørkle og lagde dem i frakken. Luften blev tyngre ud over dagen. Varmen steg fra gulvet, blandet med lugten af fugtighed. Ingrid sov med jævne mellemrum og vågnede med et ryk af og til.
Rundt klokken 15 brød lyden af bilens stilheden igen. Knirkingen fra porten smældede fra dørene. Kælderlåsen blev vrid om. Markus dukkede op ved indgangen igen med det samme harde udtrykket. Har du ombestemt dig endnu, papa? Spurgte han og kom ned et par trin. Jeg lot, som jeg var svag og lente mig mod væggen. Moren din må til lejen, sagde jeg med trødt stemme. Hvis hun ikke får frisk luft, klarer hun sig ikke. Ovenfra hørte Siljes utålmodige stemme. Bare lad ham gå en tur. Lad ham signere og blive færdig med det. Markus nølte et øjeblik, så nikkede han. Jeg slipper dig ud, sagde han og låste op slåen, men ikke noget tul. 1 time. Jeg klatrede sagte op trappen og hjalp Ingrid. Hvert trin fik træværket til åknirke. Da døren åbnede sig helt, traf dagslyset øjnene vore. Jeg kendte den friske luften i ansigtet, og et øjeblik følte jeg mig svimmel. Markus fulgte hver bevægelse. Sagte. Vi har ingen hastværk, sagde han i den falske, rolige tonen. Vi kom ind i stuen. Lugten af Siljes parfume hang i luften, blandet med lugten af nylig støv. Jeg gik til soverummet og tog en ren jakke fra skabet. Jeg lagde metalboksen i inderlommen og passede på, at den var skjult. Markus fulgte mig med øjnene. Ring lejen fra min telefon, beordrede han. Jeg vil høre det. Jeg nikkede. Jeg tog telefonen hans og slog nummeret, jeg huskede utenat. Da den andre ende svarede, snakkede jeg med rolig stemme, som om jeg bestilte en legetime. Doktor, jeg trænger en hastetime. Jeg tager med min kones dokumenter. I den andre ende svarede Robert Volds faste stemme uden at nøle. Jeg ser dig 4:00. Hovedkontoret. Jeg lader på. Det er gjort, sagde jeg. Lejen venter på os. Markus tjekkede klokken. 1 time gentog han læbende anspændte. Og ikke prøv på noget, papa. Jeg nikkede uden at krangle. Forsigtigt hjalp jeg Ingrid ud. Ytterdøren stod åben. Ettermiddagssolen faldt på gårdspladsen og lyste op magnoliabladene. Et vindpust bragte med se duften af jasmin fra gjerdet. Et øjeblik virkede alt normalt, næsten vakkert. Vi krydsede dørstokken. Knærne mine skalv af spænding, men jeg stoppede ikke. Så snart vi nåede hjørnet af Skuteviksvejen, løftede jeg hånden. En gul taxi bråstoppede. Jeg åbnede døren, hjalp Ingrid ind og gav chaufføren adressen med lav stemme. Voldbygningen på Torgalmindingen. Manden nikkede og startede motoren. Markus stod i døråbningen til huset og så på os. Han rørte sig ikke, sagde ingenting, bare løftede en finger og så på klokken sin og mindede mig på tidsfristen. 1 time, papa. Ikke 1 minut mere. Jeg nikkede og lukkede taxidøren. Køretøjet kørte sagte af gårde og navigerede gennem de smale gatene i nabolaget. Inde lugtede der af benzin og gammelt lær. Ingrid så på mig, ansigtet blægt, men med en gnist af håb. Hvor skal vi? Spurgte hun. Til lejen, sagde jeg først, og lad sig til med lavere stemme. Nogen, som kan hjælpe os. Hun klemte hånden min hart. Uden for strakte byen, se ud under det gyldne ettermiddagslyset. Balkoner med klæsvask, barn som ligte på fortavne. Det fjerne råbet fra en gatesælger. Alt virkede så normalt, at det gjorde vondt at tænke på, hvad vi forlot. Da taxien svingte ind på Torgalmindingen, tog jeg diskret tidemandsboksen fra lommen og så på den et sekund. Det kalde metallet gav fra sig en svag, næsten umærkelig refleksion. Jeg holdt den på fanget og tænkte på Einar, på Peter Torne, på de 2 mændene, som på en eller anden måde havde gjort mig til den, jeg var. Jeg havde levet livet i troen på, at fortidens hemmeligheder var begravet for altid. Men nu vidste jeg, at sandheden aldrig bliver begravet, den bare venter. Taxichaufføren slog på radioen. En gammel sang kom på, en af dem Ingrid plejede at nynne, mens hun lagde mat. Hun kendte den igen og smilte svagt med sine tørre læber. Den har jeg ikke hørt på årevis, mumlede hun. Jeg smilte også. For første gang på længe følte jeg, at skæbnen gav mig en ny chance. Mens solen reflektertes i bygningerne i centrum, fortsatte taxien sin vej. Byen bevægede sig rundt os, ligegyldig, men i brystet mit våknet noe, en blanding af ro og beslutsomhed. Jeg klemte Ingrids hånd, så fremover, og vidste med absolut sikkerhed, at samtalen fra mørket i en kælder havde forandret alt. Friheden havde endelig en form, og den tog mig ret til den. Klokken var 15:50, da taxien stoppede foran steinbygningen.
På facaden reflekterede en bronzeplate kvældsolen. Volden partnere, advokater. Glansen blindede mig et sekund. Jeg følte, at hvert skridt, jeg tog ud af bilen, var dobbelt så tungt. Jeg hjalp Ingrid ud. Chaufføren så på os i bagspejlet, nysgerrig, men stillede ingen spørgsmål. Jeg betalte, lukkede døren, og vi gik mod indgangen. Gulvet i gangen var dækket af antikke fliser, og hvert af vores skridt gav genlyd med et mygt, næsten højtideligt ekko. Inde traf lugten af vokset træ og gammelt papir mig umiddelbart. Den blandingen mindede mig om Einars arbejdsrum, der alt havde en perfekt orden, og tiden så ud til at bevæge sig med respekt. Den unge sekretæren med en pæn knute i nakken og et venligt smil genkendte os umiddelbart. Herr Vold venter på det, herr Morgan, sagde hun og rejste sig. Jeg nikkede uden et ord. Jeg havde ingen kræfter til at snakke. Ingrid bevægede sig sagte, støttede sig på armen min. Det grå skjerfet sit viklet rundt halsen. Volds kontor lå i enden af gangen. Døren, som stod på glødt, slap ud den fjerne summingen fra Torgalmændingen. Vi gik ind. Advokaten rejste sig, så snart han så os. Jeg vidste, jeg ville se dig igen, Håkon, sagde han med en varm tone. Hvad har sket? Stemmen hans var rolig, men øjnene hans opfattede spændingen min. Jeg satte mig foran skrivebordet hans og, uden et ord, pladsede Tidmands tobakboksen på træværket. Det rustne metallet klirrede mygt. Alt er herinde, sagde jeg og åbnede lokket forsigtigt. Indi lå papirerne, jeg havde vogtet i 10 år. Fødselsattesten med navnet Michael Thorne. Adoptionsattesten signet af Einar Morgan. Det håndskrevne brevet og bankdokumentet for Thornfondet. Vold justerede brillerne sine, spredte ud hvert ark med præcision og undersøgte dem under lyset. Udtrykket hans ændrede sig fra nysgerrighed til forbavselse. Dette mumlede han forandre alt. Han strøk fingrene over brevet, læste nogen uddrag og så op på mig. Ved sønnen din, Markus, om dette? Jeg ristede bestemt på hovedet. Nej, og det må han ikke. Vold var stille i nogle sekunder. Tok så en notatblok, noterede noget med en rask hånd og ringte sekretæren sin på interntelefonen. Laura, forbered en udkastelsesordre for dokumentforfalskning og bed notaren om en signaturverificering. Høj prioritet. Mens han snakkede, blev tonen hans mere teknisk kaldere. Men under den professionaliteten var det en behersket flamme, en stille indignation, da han lagde på, så han på mig igen. Jeg trænger, at du signerer en fuldmagt, for at jeg kan repræsentere dig. Dette bliver ikke bare en familiesak, herr Morgan. Dette er en sag om forfalskning og ejendomssvindel. Jeg nikkede og skal lidt. Jeg tog pinden, han tilbød, og signede det med en stødig hånd. Håkon Morgan, eller kanskje Michael Thorne, det spillede ingen rolle længere. Imens kom sekretæren ind med 2 kopper te. Ingrid tog sin med begge hænder. Duften af ingefær fyldte rummet, og blikket hendes vandrede til bokhylden, der navnene på lover og dommer var stablet som tavse vidner til andre kamper. Da alt var klart, lukkede Vold mappen og bankede den forsigtigt på skrivebordet. De vil få et besøg hjemme hos der inden 24 timer, sagde han roligt. Hold dig rolig. Ikke konfronter sønnen din. Overlad det til mig. Jeg pressede læbene sammen og nikkede. Jeg havde ingen ord, bare taknemmelighed. Da vi drog, føltes eftermiddagsluften friskere. Jeg prejede en anden taxi, hjalp Ingrid ind, og vi drog tilbage mod den gamle bydelen. Klokken i bilen viste 18:15. Solen begyndte at gå ned og malte facaderne i et melankolsk guld. Og nå? Spurgte Ingrid, øjnene festet på horisonten. Nå venter vi. Og jeg klemte hånden hendes. Vi ankom via bakgaten, den med den tørre bougainvilleaen. Jeg ville ikke, at Markus skulle se os fra stuevinduet. Vi gik ind gennem døren til bakgården, sagte uden at lage en lyd. Inde virkede alt roligt. Silje snakkede højt i telefonen, nævnte Marbella, moren sin og den nye dekoratøren. Markus sat på sofaen og så på nyhederne, et glas whisky i hånden. Jeg hjalp Ingrid ind i hendes favoritlænestol ved vinduet. Lejen siger, hun trænger hvile, kunggjorde jeg med en neutral stemme. Markus så ikke engang på mig.
Greit, sagde han enkelt, uten at tage øjnene fra fjernsynet. Den kvælden lod jeg, som om alt var normalt. Jeg lavede en let suppe, slog af lysene tidligt, men tankene mine ville ikke et sekund. Da morgenen kom, var huset stillere end nogensinde. Markus drog tidligt i den grå dressen sin, og Silje brugte morgenen på at surfe på netbrættet sit, uden at ane noget. Klokken 11.05 ringte det på døren. Jeg så på Ingrid. Hun forstod uden ord. Jeg gik til døren og så gennem sidevinduet. En mørk bil stod parkeret foran porten. Robert Wold gik ud, ledsaget af en ung assistent med en brun skinkuffert. Jeg åbnede døren roligt. Kom ind, herr Wold, sagde jeg og holdt i klinken. Wold kom ind, hilste høfligt, og assistenten hans fulgte etter bærende på dokumenter. Ovenfra hørte jeg lyden af raske skridt. Markus kom ned trappen og justerede slipset. Hvad sker her? Spurgte han. En blanding af irritation og overraskelse. Wold så direkte på ham. Juridisk varsel, sagde han og rakte frem en gul konvolut. Udkastelsesordre og en anmeldelse for dokumentforfalskning. Markus snappede konvolutten fra hænderne hans og rev den op rasende. Øjnene hans flakkede fra et afsnit til det næste. Fargen forsvandt fra ansigtet hans. Svindel. Hvad betyder dette? Silje dukkede op bak ham, fortsat i morgenkåben, med telefonen i hånden. Dette kan ikke være sandt, mumlede hun. Det må være en fejl. Wold, upåvirket, justerede brillene sine. Skjøtet der lever tilbage signaturen til en notar, som døde for 2 år siden. Alt tyder på forfalskning. Han tog en pause og lod spændingen bygge sig op. I tillæg kan det blive åbnet en efterforskning af deres slægtslinje og oprindelsen til midlerne der brugte. En isende stilhed fyldte rummet. Jeg stod ved siden af Ingrid med hånden på skulderen hendes. Pusten hendes var anstrengt, men det var noget, som lignede på sindsro i øjnene hendes. Markus så på mig med en blanding af frygt og raseri. Du kan ikke gøre dette mod mig. Jeg er en Morgan. Wold smilte svagt. Kanskje ikke, svarede han. Hvis du foretrækker det, kan jeg gøre dette offentligt i morgen. Silje tog et skridt tilbage. Hånden hendes skalv, da hun strakte se efter ægtemandens. Markus. Lad os gå, hviskede hun. Han så på hende, usikker på, hvad han skulle sige. Så bed han tændene sammen, snudede se og gik ovenpå. Smældet fra døren genlød som et pistolskud. Wold og assistenten han samlede mappene sine og signerede et dokument på spisebordet. De har 30 dage på CTO forlade ejendommen, sagde han, men ærligt talt tvivler jeg på, at de venter så længe. Jeg ristede hånden hans. Tak, herr Wold. Han nikkede med blikket til en, som forstår, at de netop har været vidne til slutten på noget større end en kontrakt. Nogle gange er retfærdigheden sen, Håkon, men den kommer. Da de drog, kom stilheden tilbage. Nogle minutter senere kom Markus ud af rummet sit, ansigtet fothvilet. Klienterne mine vil få vide det, stammede han og stirrede ud i luften. Jeg svarede ikke. Jeg gik til vinduet og åbnede gardinerne. Middagslyset strømmede varmt ind og badede væggene. Den ettermiddagen hørte jeg dem ringe desperate samtaler. Stemmer som steg og faldt, krangler, hulk. Silje gråt, Markus slog noget mod gulvet. Klokken 23, da klokken i gangen slog det sidste slaget, hørte jeg lyden af en kuffert, som blev lukket. Jeg kiggede gennem vinduet. Silhuettene deres bevægede se under lyset fra gatelygterne. De lastede kuffertene sine uden at se på hverandre, uden at snakke. Bilen startede. Hjulene spændt på grusen, og motorlyden forsvandt i de tomme gatene. Jeg lukkede porten med mine egne hænder. Metallet stønnede. Inde blev huset stille. Bare den milde summingen fra vækklokken og duften af magnoliaer, som strømmede ind fra hagen. Jeg slog af alle lysene, bortset fra et. Lampen i hjørnet ved siden af Einars portræt. Det gule lyset reflekteredes i glasset og lyste op hans strenge, næsten faderlige ansigt. Jeg stod der længe, uden at røre mig. Hjertet slog sagte. For første gang på mange år følte jeg, at huset pustede med mig. Og selvom vinden udenfor bar den sødte lugten af de første modne æblene,
var den eneste lyden inde stilhed. En ren stilhed, som om alle de falske stemmerne var borte for altid. Næste morgen gryede med et mygt, næsten uskyldigt lys. Vintersolen strømmede gennem persiennerne og forgyldte støvet, som svævede i luften. Det var en anden type stilhed, tyk, som om huset holdt pusten. Klokken 8:30 hørte jeg motoren til en lastebil stoppe foran porten. Det metalliske smældet fra håndbrækket skræmte mig. Jeg kiggede ud af vinduet. 2 mænd i blå jakker gik ud af køretøjet. De havde på arbejdshandsker og havde travle udtryk. De stillede ingen spørgsmål. De kom ind. De begyndte at laste kufferter, malerier, skosker, poser med klæder. Alt, som havde tilhørt Markus og Silje. Markus så på dem fra verandaen med armene i kors. Skjorten hans var krøllete, ansigtet magert, de mørke ringene under øjnene dybe. Han så ikke ud som den selvsikre manden, som engang havde snakket om arv og finansiel logik. Nu var han bare en krop, som bar vægten af sin egen fiasko. Silje stod ved siden af ham, iført en bredbræmmet hat og mørke briller. Hun snakkede uafbrudt i telefonen. Stemmen hendes skar gennem luften som en barberkniv. Sig til mamma, at vi er i Marbella i kveld, sagde hun og tjekkede en liste på telefonen. Jeg nærmede mig sagte, åbnede trædøren, som knirkede, som om også den ville sige farvel. Moren din hviler, sagde jeg med lav stemme. Ikke forstyr hende. Markus så op et sekund. Øjnene hans mødte mine. Ingen ord. Ikke engang bitterhed, bare udmattelse. Så greb han håndtaget på kufferten sin og snudede ansigtet mod gårdspladsen. Mændene fortsatte sit mekaniske arbejde. Lyden af æsker, som traf bakken, blandede sig med kvitringen fra spurver. På stuebordet lagde jeg konvolutten, som Robert Wold havde sendt tidligere den morgen. Den notarial bekræftede bekræftelsen på den juridiske ejendomsoverføringen. Rettens sæl skinte i lyset. Markus så det, men sagde ingenting. Han tog en pen fra lommen og signerede kopien, som var hans. Hånden hans skalv let. En avis faldt fra frakken hans. Overskriften med store, svarte bogstaver tok næsten hele forsiden. Forfalskningsskandale ryster Morgan Invest. Han plukkede den op fra gulvet, læste den 2 gange, og underlæben hans skalv. Hvem læggede det? Spurgte han med en liten, næsten barnslig stemme. Jeg så på ham uden at hæve stemmen. Sandheden rejser fort, søn, fortere end vi forestiller os. Silje snøftede og klemte væsken til brystet. Vi trænger ikke høre på dette. Lad os gå. Hun snudede se mod arbejderne. Skynd der, vær så snil. Vi har ikke hele dagen. Fra porten så jeg herr Hansen, naboen, hvor han stod på fortovet med en pose æbler i hånden og et brættet magasin under armen. Han så på mig, nikkede med et lille smil, som ikke trængte ord. Han forstod. Lastebilen startede med et brøl. Hjulene knaste på grusen, og etterlot et spor af støv. Vinterluften lugtede af metal og farvel. Markus satte sig i passagersædet. Silje satte sig ved siden af ham, og uden at se tilbage, kørte køretøjet sagte bort, til det forsvandt rundt svingen. Da porten lukkede sig igen, så det ud til, at hele huset pustede ud. Stilheden, som blev igen, var så dyb, at jeg kunne høre summingen fra takviften og tikkingen fra klokken i gangen. Jeg stod et øjeblik, og så på sporene dækkene havde etterladt på bakken, velvidende om, at vinden ville slette dem, før natten kom. Ved middagstid ringte telefonen. Det var Robert Wold. Pressen har alt, sagde han i sin professionelle tone. Navnene deres er allerede fjernet fra styret. De vil ikke kunne operere nogen kontor i sit navn. Tak, herr Wold, svarede jeg. Jeg lagde på sagte og gik ud i bakgården. Luften lugtede af fugtige blader og nye blomster. Magnoliatræet bak havde blomstret igen. Solstråler silte gennem grenene som løfter. Klokken 16 dukkede postbudet op med en konvolut fra Statsbanken. Jeg åbnede den der og da med skælvende hænder. Indi var et officielt brev. Thornfondets konto er reaktiveret. Kontoindehaver Michael Thorn Morgan. Jeg læste navnet mit 3 gange, det navnet, som havde været begravet i et halvt århundrede. Jeg signede kvitteringen, lagde konvolutten forsigtigt bort og tog den med til den lille kisten under trappen, den samme, som havde tilhørt Ejner.
Jeg placerede den der blandt gamle mapper og glemte nøgler. Jeg lukkede den med et klik, som hørtes ud som retfærdighedsservert. Resten af dagen gik sagte, fredelig. Da kvælden faldt på, vågnede Ingrid. Det gyldne lyset fra solnedgangen badede det blikke ansigtet hendes. Er de borte, spurgte hun i en hvisken. Jeg nikkede. Ja, kære, de er borte. Hun sagde ikke mere, men bare tog hånden min og gav mig et svagt smil, et af dem, som rummer et helt liv med stilhed og tilgivelse. Den kvælden gik jeg gennem huset. Hvert rum var et minde. På Markus' rum var det bare skygger igen, en tom parfumeflaske, et par sammenrullede sokker og en bilderamme med forsiden ned. Jeg tog op rammen. Det var et gammelt billede fra hans 10-årsdag. Han smilte ved siden af mig og Ingrid og holdt sin første cykel. Et øjeblik følte jeg den gamle trangen til at retfærdiggøre ham, til at tro, at det fortsat var godhed bak hans fald. Men nej, nogle gange består en fars kærlighed i at lade sønnen sin møde ekkoet af sine egne beslutninger. Jeg dækkede sengen med et hvidt laken og lukkede døren. I hagen lugtede luften af jasmin. Herr Hansen kom gennem porten med sin langsomme gange og stråhat. Stilheden høres bedre ud i dag, gør den ikke, Håkon, sagde han og holdt op kurven med æbler. Ja, min ven, mye bedre, svarede jeg. Vi sat på verandaen, 2 gamle mænd i skyggen, og delte frugten uden hastværk. Vi snakkede ikke om retfærdighed eller penge, bare om vejret, om blomsterne, som kom tilbage, om summingen og bier blandt hækkene. Da natten faldt på, blev freden tættere næsten håndgribelig. Jeg følte for første gang på mange år, at huset pustede med mig igen, ikke mod mig. Da herr Hansen sagde farvel, gik jeg gennem gangen og slog af lysene et efter et. Jeg passede arbejdsrummet, da Markus plejede at jobbe. Stolen stod fortsat vendt, som om nogen netop havde rejst se. Jeg rørte ved ryggen med fingertupperne. Jeg fortsatte ned til kælderen. Døren var den samme, den gamle låsen, luften lidt fugtig. Jeg gik ned de første trinene. Mørket omsluttede mig som et minde. Den hængende lyspæren var der fortsat. Jeg slog den på. Det gulagtige lyset afslørte tidens flækker på væggene. Jeg gik til hjørnet, der mursteinen havde løsnet. Det hullet, som engang viste mig fortiden og gav mig sandheden tilbage. Jeg hvilte hånden på den ru overfladen af væggen. Tak, gamle Einar, hviskede jeg. Jeg lukkede øjnene. Jeg kunne forestille mig hans rolige, edle stemme. Når dagen kommer, gør det rette, selvom det gør vondt. Og det havde jeg. Jeg gik sagte op og slog af lyset. I det fjerne ringte kirkeklokkene 7 gange. Lyden kom mygt som en velsignelse. Da jeg gik ud i hagen, var himlen farvet violet. Vinden raslede i bladene på magnoliatræet, og duften af nyudsprungne blomster fyldte luften. Jeg trak pusten dybt, hjertet roligt. Huset var i fred. Ingrid sov i lænestolen, tæppet op til halsen, ansigtet fredfuldt, og jeg for første gang på længe følte, at vinteren ikke bragte kulde. Den bragte retfærdighed. Den bragte stilhed. Den bragte til slut tilgivelse. 6 måneder har gått siden den natten, da vinden bragte duften af magnoliaer, og stilheden kom tilbage for at bo i huset. Den gamle bydelen har vågnet igen med våren, og med den en anden summing i gatene. Jeg vågner hver dag 6:00 som altid. Vanen er fortsat stærkere end hvile. Jeg åbner vinduerne og slipper den varme luften ind, blandet med aromaen fra blomsterne i bakgården. Fra hjørnet kan man høre bageren råbe ud varerne sine, og ekkoet af hestehoer, som fortsat trækker nogen leveringsvogner. Kælderen, det mørke sted, der fortvilelsen fængslede mig i dager, eksisterer ikke længere, som den var. Jeg forvandlede den med mine egne hænder. Nu er det et lyst atelier med et lyst trægulv og nymalte hvide vægger. Det lille ovale vinduet slipper ind morgenlyset og reflekterer det på hylderne, der jeg opbevarer Einars gamle notatbøger, brevene og de restaurerte dokumenterne. Nogle gange står jeg bare der i stilhed og lytter til knirkingen fra det levende huset. Ingrid siger, at stedet ikke længere puster tristhed, og hun har ret. Hun sitter ved stuevinduet, indtullet i sit beige uldsjal, og strikker et skærf med et blækblåt garn.
Huden hendes ser roser ud, og selvom bevægelserne hendes er træge, har smilet hendes genvundet den varmen, jeg huskede fra vore første år i dette huset. Jeg serverer hende en dampende kop kamillete og placerer den på det lille bordet. Tak, Håkon, siger hun uden at se op fra arbejdet. Det lugter vor i dag. Ja, kære, svarer jeg, og fred. Jeg sætter mig i trælænestolen over for hende og åbner avisen. På side 3, næsten skjult blandt finansnyheder, kongør en liten notis. Marcus Morgan og Silje Rivas sælger sine ejendommer i New York, forsvinder fra den finansielle scenen. Jeg gør ingen bevægelse. Jeg brætter avisen forsigtigt sammen og lægger den på bordet. Ingrid ser på mig i stilhed. Jeg trænger ikke ås i noget. Vi ved begge, at nogen historier lukker sig selv, uden applaus, uden støj. Midt på formiddagen kommer hr. Hansen. Stokken hans slår forsigtigt mod verandagulvet, før hovedet hans titter gennem døren. Godmorgen, Håkon. Hagen bar frugt før knærne mine gjorde det i dag, spykker han og holder op en kurv fuld af røde tomater og ferskt brød. Vi ler. Jeg inviterer ham ind i det nye atelieret. Øjnene hans bliver store af forandringen. Jøs, siger han og ser på væggene. Dette ser ikke ud som en kælder længere, det ser ud som et andet sted. Det er det, svarer jeg, og skænker 2 kaffer. Alt forandrer sig, når man bestemmer sig for at slippe lyset ind. Håkon læner stokken mod væggen og ser på hyldene, og det er Einars notatbøger, forklarer jeg. Jeg tænkte, jeg burde tage vare på dem. Det er et stykke af stemmen hans på hver side, noget man ikke kan lære bare arve. Han smiler forståelsesfuldt. Vi sætter op et gammelt skakbræt midt på bordet. Brikkene er poler 3, slidt af årene. Du begynder, du ejer brættet, siger han. Vi spiller flere partier. Ingrid fra sit hjørne afbryder os af og til med en ærtende tone. Håkon, ikke juks, jeg kender dig. Han løfter hende, ler og lader, som han er uskyldig. Aldrig, frue, bare strategiske træk. Morgenen går med latter, klirringen af skakbrikker og kvitringen fra spurver, som kommer gennem det åbne vinduet. Ved middagstid går vi ud i hagen. Solen falder forsigtigt på de nye bladene på magnoliatræet. Luften lugter af sævje og fersk jord. Håkon og jeg beskærer de nedre grenene, mens biene summer rundt, optaget med sit arbejde. På en af de høje grenene er det et lille reger med 3 knapt synlige unger. Jeg stopper for at se på dem. Livet kommer altid tilbage, siger jeg uden at se bort. Håkon nikker og tørker svette fra panden med baksiden af hånden. Ja, nogle gange roligere, men renere, lægger han til. Vi står i stilhed en stund og lytter til den fjerne summingen fra byen. Om eftermiddagen fyldes himlen med tynde skyer, og et mildt regn begynder at falde. Et rolig regn, den typen, som ikke skræmmer, men renser. Jeg hjælper Ingrid med at lukke vinduerne i gangen, og vi tænder lampen i hjørnet. Lugten af voks blandet med duften af regn, som fugter jorden siver gennem sprækkene. Lyden af dråber på taket er en vuggesang. Jeg går til skabet i atelieret og tager frem den gamle tiddemands tobakboksen. Jeg har renset og poleret den. Den skinner nå. Hjørnene er fortsat bulkete, men værdige. Jeg placerer den på hovedhylden blandt bøgene. Ingrid ser op fra strikketøjet sit. Beholder du fortsat den? Spørger hun en blanding af ømhed og nysgerrighed. Ja, svarer jeg. Den er en del af vor historie, og er en sandhed, som ikke kan slettes. Hun nikker og smiler fortsat. 7:00 præcis slår klokken i gangen. Jeg slår på skrivebordslampen, tager et ark og skriver en enkelt sætning. Blod kan svigte, men sandheden bliver aldrig gammel. Blækket sprer sig sagte. Jeg blåser på det for at tørke det, lukker notatbokken og lægger den bort sammen med de andre. Jeg går ud på verandaen. Regnet har stoppet, men gaterne glinser fortsat af de gyldne refleksionerne fra gatelygterne. Gamle Bergen lugter af varmt brød, fugtighed og et liv, som ikke giver op. På hjørnet spiller en gruppe unge mennesker guitar under et utilstedets markise. Tonene driver op over gaten som et glædeligt suk. Indenfra ser jeg Ingrid gennem glasset. Ansigtet hendes, oplyst af lampen, har roen til en, som ikke længere frygter noget.
Hun smiler, og i det smilet er alt jeg har mistet og alt jeg fortsat har. Herr Hansen går forbi porten og løfter hånden. Vi ses i morgen, gamle ven, råber han med en latter. I morgen bliver det sol, svarer jeg. Jeg lukker døren. Jeg går gennem huset og slår af lysene et efter et. Jeg lader bare lyset i atelieret stå på, og det lyser op de hvidte væggene der. Det engang bare var fugtighed og frygt. Regnet har efterladt en ren glans på trægulvet. Jeg sætter mig ved skrivebordet, ser mig rundt og tænker, at alt, selv smerte, har sin plads, hvis man giver det tid og stilhed. Jeg hviler hånden på tobaksboksen, den relikvien, som forandrede min skæbne. Det er ingen sinde eller nostalgi, bare taknemmelighed. Jeg mumler for mig selv, som om jeg snakker til Einar, til min virkelige far, til alle dem, som engang lærte mig noget uden ord. Den virkelige arven var ikke pengene eller navnet, men værdigheden i ikke give op. Jeg ser ud af vinduet, byens lys blinker under den klare himlen. Vinden bærer med se duften af magnoliablomster og oversvømmer atelieret. Morganhuset, engang et fængsel, puster nå i fred. Og i den freden, i den stilheden, som ikke længere gør vondt, finder jeg endelig det, jeg altid lette efter, hjertefred. Jeg har lært, at blod ikke altid definerer familie, men loyalitet gør det. Længe troede jeg, at en fars kærlighed kunne tåle alt, til og med svig, og kan ske det sandt, men jeg forstod også, at kærlighed uden respekt bliver en lænke, og at man nogle gange må lade barna sine møde, vægten af sine egne beslutninger, slik at de kan forstå værdien af det, de mistede. Jeg tilgav, ikke for deres skyld, men for min. Fordi bitterhed ældrer sjælen mere end år, og tilgivelse renser huset i hjertet. I dag ser jeg på Ingrid, og jeg takker. Tak for, at du fortsat er her, for at du minder mig på, at værdighed aldrig er forhandlingsbar, og at selv i mørket i en kælder kan sandheden være lyset, som redder dig. Jeg ønsker, at hver familie, som hører denne historien, må finde fred før stolthed, forståelse før afstand og kærlighed før bitterhed. Må alles hjem fyldes med respekt, tålmodighed og nye chancer, og må Gud velsigne dem, som elsker uden at forvente noget tilbage.